sommer nyhedsbrev. Vi har alle sammen haft ferie, og der er kommet en masse fede produkter i mellemtiden, så dem skal vi selvfølgelig have kigget på. Men jeg tror også lige at starte med noget af det allervildeste først. Her i Herlev har vi nemlig fået udvidet butikken, og det er blevet rigtig, rigtig godt. Prøv lige at tjekke, hvor stort det er blevet. Vi er langt fra færdige, der skal ske masser af ting endnu. Her står disken, den bliver også udskiftet. Her kommer der et rigtig fedt værkstedsområde, som vi er i gang med at bygge op lige nu, så man kan komme ind og få lavet sin fjernste bil. Der kommer en helt ny tanksektion herover, og Traxxas har flyttet hernede på bagvæggen. Det her, det bliver altså rigtig fedt. Men vi er ikke de eneste, der har fået en ny butik. Odense butikken er flyttet til en ny, større butik, men det er altså en ny adresse, der hedder Hans Edesvej nummer 9 i Odense. Og lad os så få kigget på nogle af de fede produkter. Det første, vi skal kigge på, det er s som nu er kommet i en version 2. Og det er altså ikke kun indpakningen, der er ny. Det er hele elektronikken inde i s der har fået en overhaling. Så man skulle tro, det løgn, den flyver faktisk endnu bedre, end version 1'eren gjorde. Version 2 s har fået en ny lækker sender, og så er der faktisk kommet en del nye kameraer, som er på vej, hvor nogle af dem har indbygget servo. Det her det bliver altså rigtig, rigtig lækkert. Det næste, vi skal kigge på, er de her to maksimum fede både. De kommer sådan set, hvor begge både er med. Det er 2,4 GHz, man lader op via senderen. What's not to like? De her to i et uh, soppebassin eller måske i et badekar, det er altså voldsomt, voldsomt sjovt. Der er dømt race ude i haven eller på badeværelset. Der er også den her balje med, men den er lidt ligegyldig. Det er både der er rigtig fede. Hyperdrone Racing Sættet. Det er rigtig fedt. Det her, det er et uh, racerbane racerbanesæt, men til luften. De har indbygget skydefunktion, det har vi set før, men det vi ikke har set før, det er den her lille sensor, som sidder i midten, hvor du rent faktisk har mulighed for at tage omgangstider. Så når dronen flyver hen over den her uh, sensor, så bliver det registreret, så du har mulighed for hjemme i stuen eller i sportshallen at lave en rigtig racerbane op i luften, og så tage omgangstider. Der er to, dræner, to, dræner, to droner med sættet, så der er altså dømt race. Lige herovre, der holder dronebilen, og det er nok det mest oversigte produkt, vi har i butikken lige nu. Det her, det er altså rigtig, rigtig sjovt. Især hvis man monterer et kamera med wifi ude i næsen, så kan man se, hvad kameraet ser, mens man kører rundt derude. Og det er altså voldsomt sjovt. Når jeg nu siger dronebil, så er det faktisk, fordi man kan gøre sådan her. Bap, bap, og så skyde propeller på, og så er den faktisk flyvende. Og den flyver rigtig, rigtig godt. Jeg har allerede lavet en video på den her, så den bør jeg så hoppe ind og se. Det her, det er altså rigtig, rigtig sjovt. Herover har jeg min kammerat holdende, det er Valentino Rossi. Arh, måske er det Marques som her, han er nummer 36 på. Det her det er en øh, relativt lille motorcykel, men den kræver altså noget plads, for den er meget hurtig. Så hvis man har en stor stue eller adgang til en badminton eller lignende, så er det her en motorcykel med overraskende høj fart til en relativt lav pris. Jeg har ikke fået lavet en video nu, men det står helt klart nummer 1 på min ønskeliste. Så øh, det, det må jeg så lige hoppe ind og se. Det her, det holder 100. Kom så, Marques. En rigtig lækker flyvende nyhed holder herhenne. Den hedder XK-X300. Og det her, det er den drone, I måske så til nürnberg videoen i februar måned. Den har optisk stabilisering, og det betyder altså, at den, kan, den her den kan stå BUM stille i luften. Det her, det er en af de mest velflyvende droner, jeg har set, inden prisen sådan rigtig eksploderer. Tjek lige senderen. Det her, det er lækkert hele vejen igennem. Og selvfølgelig kommer der også en video på den. Det er klart. Og øh, fra den største nyhed til den mindste nyhed. Bokstrone! Så hvis du aldrig har fløjet før, så er det her det rigtige. Det er jo en, altså det er jo en drone, men i en øh, kasse med et bur på. Så øh, det er, er i hvert fald så begynder venligt, som det kan være. Den er svær at slå i stykker på grund af buret, og den er faktisk rel fly, relativt velflyvende, i hvert fald hvis man tager størrelsen i betragtning. Så øh, hvis du måske har en lillebror eller nogen, som er øh, dum, som aldrig har fløjet før, så er boksdronen altså ikke noget dårligt valg. Alle har en chance for at lære at flyve den her. Lad os prøve at bevæge os den lange vej nu ned i øh, Traxxas enden, for hernede holder øh, TX4'eren. Der skete en del med Traxxas hen over sommeren, og det her det har nok været den største Traxxas nyhed længe. Vi har fået en del leverancer, og de er alle sammen blevet udsolgt. Så hvis du skal have fat i sådan en som den her, så er det altså noget med lige at kontakte os og forbestille. Og hvis man lige panorerer hen over siden her, så kan man se, at der er kommet lidt mud op af spejlen her, og, og hen af, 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 af kofangerne og skærmen her. Og det er, det er nok min skyld, fordi den her den har jeg altså testkørt og testkørt og testkørt. Og jeg har sjældent hygget mig så meget med en Traxxas-bil, som jeg har med den her. Tempoet er lidt langsommere, fordi det er sådan en trail-bil. Men hold! Fast var kører den lækkert! Så hvis du skal have fingeren en her, så må I lige ringe eller skrive en mail ind, så vi kan få en forudbestilt. En anden af de store Traxxas nyheder er helt klart den her Ford GT. Og øh, jeg har sagt tusind gange, at jeg ikke er ret meget til on og det bare er karossen, og det ser godt ud, og de kører ikke særlig godt. Men! Jeg må erkende, at Traxxas, den her Ford Tech 2, det er altså rigtig lækkert. Udover karossen, som i sig selv bare er altså lækkert, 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 så er bilen altså også en helt ny Traxxas bil, bygget med rigtig individuel affjedring. Og så er der så altså også lagt øh, lidt ekstra kraft på detaljer, som de her øh, Lugalax skivebremser inde bagved. Sådan noget er jeg bare rigtig vild med. Jeg har haft den på banen, og øh, ja, jeg tror faktisk, jeg sagde noget med en sommerhat, som jeg skal til at spise, for den her den kører faktisk rigtig, rigtig lækkert. Det her, det er en rigtig asfaltracer for Traxxas. Vi skal lige have et enkelt tilbud med, og det er heroppe, ah, der er der blevet langt oppe i den anden ende nu, Radon. Og med alle de nye droner, der er kommet, så bliver vi desværre nødt til at sige farvel til en af dem, og det er, det er Radon. Den flyver stadig skide godt, det er jo en rigtig sportsflyver, uden altitude hold, så hvis du har styr på at flyve med quadcopter, så er det her altså rigtig, rigtig sjovt. Så den kan du også altså få fingrene i til en sindssygt lav pris, indtil den er væk, og så er det altså bye bye Radon. Den kommer jeg til at savne. Men det var jo en øh, opdatering på nogle af de ting, der er sket her i sommeren. Kom ned og besøg os i vores øh, nye større butik, og forhåbentlig er værkstedet færdigt, hvis du har noget, der skal repareres. Der er blevet langt ned den anden ende, og det er fedt. Uh -huh.